Revy egentlig passeret Revy? Og er Revy egentlig død? Er den død? Husk i øvrigt, I kan gå ind på vores Facebook-side og følge os. Der er tusindvis af danskere, der deltager i debatten. I aften skal vi tale om komik. Komik, politik, politik, komik. Det er spændende snak. Skal det ikke have slået en klik for at gå ind i politik? Eller er politik bare en ting, man kan gå ind i, hvis man har lyst til at gå ind i? Komik, politik, det er to størrelser, der hænger sammen. Det snakker vi om i aften. Der er rigtig mange derude, som synes, at revyen er en gammel sok, som skal smides hen i hjørnet, som skal arkiveres. Men i aften sætter vi fokus på revyen. Er revyen spændende? Er revy ikke Olgaard som et hudvej? Er revy gammeldags? Eller er revy også nye ting? Og det er meget interessant. Det er noget, jeg har tænkt på. Det er noget af det, som vi skal sætte fokus på her i dag. Minderne kan I mærke. Minderne vælger frem. Minderne har vi lov at have, som lige hvad vil. Så vel, lige hvad vil er død, mine damer og herrer. Og spørgsmålet er, er revyen død? Vi ses i Kerteminde Revy.